Dum, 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 dum. Team Family, jeg står på loftet hos mine forældre lige nu, og jeg har simpelthen glædet mig til at skulle herop, fordi at der var noget, jeg sindssygt gerne vil vise jer sådan fra min barndom af. Også fordi at sådan her i Varde, jeg har tilbragt de første nærmest 20 år af mit liv her hos mine forældre, så der er simpelthen bare så mange ting, mine forældre de har gemt fra barndommen af og for teenageårene og sådan noget her. Så jeg må lige se, om jeg kan finde nogle interessante ting, som jeg lige kan vise jer. Jeg har en svag erindring om, at der skulle være nogle ret grinerende ting, der kan fortælle noget om mit liv heroppe. En af de ting, der altid har fascineret mig fuldstændig vanvittigt meget, det er det her med, at vi har ting, som vi tillægger en værdi. Om det så er et ur, man holder af, fordi man har fået det af sin far, eller om det er en sådan en klips her til sin skjorte. Det er sådan set ligegyldigt, fordi det, der er interessant, det er, at man har nogle ting, som man elsker. Og lige siden jeg har været helt lille, der har jeg elsket at have for eksempel legetøjsbiler i hånden, eller for eksempel sådan nogle legetøjspistoler, og det får mig garanteret til at lyde som en skingrende psykopat, men det er også fint nok. Fordi det, som er så sindssygt spændende ved at være menneske, det er, at vi har jo alle de her ting omkring os hele tiden. Om det er lamper, om det er et bord, om det er et kamera, om det er gorillapod, om det er sin telefon, om det er altså tag over hovedet, eller hvad det er, så tillægger vi mennesker jo de her ting en værdi. Det er jo fuldstændig døde ting, som ikke har noget liv, før vi mennesker gør noget med det. Da vi var omkring sådan en 12, 13, måske endda 14 år gammel, der legede vi krig nærmest hver eneste aften op på skolen. Vi løb rundt med elefanthuer, rygsække og camouflage og alt muligt. Og så løb vi rundt, altså ligesom når vi spillede Counter-Strike, så løb vi rundt og sådan, du ved, clearede areas og sådan noget. Så, og du ved, brugte håndtegn og alt muligt ting. Og der løb vi rundt med vores M4A1 og vores sniper rifles her. Det var sådan en tid, hvor man bare, altså man løb rundt, og fantasien, det var det eneste, der satte grænser for en. Og alle de her våben her, de blev jo virkelig for os, fordi de her våben her, de kunne skyde med sådan små gummikugler, men de kunne også bare sådan lave en lyd, og så kunne man ligesom kalde over til den person, at nu er han død. Og i forlængelse af det, så det her med at bruge sin fantasi, det har været fuldstændig centralt for mig gennem hele mit liv. Fordi jeg har sådan opbygget hele universer inde i mit hoved, hvor jeg har siddet og kørt rundt med biler, eller lavet strategier for, når vi skal ud og lege krig, og alle de her, sådan, alle de her fantastiske småting, som inde i mig har udviklet sig til det, som jeg ligesom er nu. Prøv at tænke på, hvis det var rigtigt. Pistoler, det her. Selvfølgelig har jeg bare en hel fucking gas med pistoler. Og det her med at opbygge fortællinger og historier op i mit hoved, det er jo noget, som jeg laver nu hver eneste dag i mit liv. Jeg definerer fuldstændig, hvordan min virkelighed den skal være, både igennem bloggen, men også igennem det arbejde, jeg har valgt. Så nogle gange så tænker jeg sådan lidt, jamen holy shit, det her det har været meningen hele tiden, at jeg skulle lave det her, jeg laver, at jeg skulle lave en daily vlog, jeg skulle lave podcast, og jeg skulle, hvad hedder det, lave film og ting og sager. Fordi at det har nærmest altid sådan ligget i kortene, at jeg skulle være på en eller anden måde en, der fortæller historier. For eksempel den her økse. Den her, den lavede jeg, efter jeg så den første Ringenes Herre-film for, hvad er det, 10 år siden eller sådan noget. Så gik jeg direkte ned i sløjt ude på vores skole, og så lavede jeg den her. Så da jeg lavede den her økse her, så kom min sløjtlærer over til mig og spurgte, hvad, Anders, har du set Ringenes Herre for nylig? Så siger jeg så, jamen det har jeg og sådan noget. Og jeg synes bare, den var mega fed. Og jeg bare ønsker, at jeg kunne leve i den tid, som de levede i. Og så gik vi så sammen om projektet her og fik skåret det hele ud. Og lavet et sådan et lædergreb her, hvor vi fik lavet sådan nogle nitter i. Så det rigtig føles som sådan et slagvåben, man kunne bruge til at slås mod orker.
Jer, der har fulgt med rigtig længe her på vloggen efterhånden, I ved jo også, at jeg er typen, der altid går sådan all in. Lad mig lige prøve at vise jer noget, jeg lavede samtidig med. Jeg lavede altså et two-hand svær, som jeg brugte. Altså, jeg kan ikke fortælle jer, hvor mange dage på at sandpapire det her fuldstændig ned, så det blev et nice svær. Og det her, det var alligevel det bedste, jeg kunne gøre. Der sidder nok sikkert nogle af jer tømmer derude og tænker, what a nap! Men det her, det var det bedste, jeg kunne lave. Og så fik jeg banket det her stykke jern i, så man virkelig kunne holde et nice grip, når man var ude og slås med træ. Vi var jo sådan nogle fucking nerds, så det vil sige, at vi legede jo med dem her, sådan rigtig true rollespil, hvor vi slåsede med de her. Og når man blev ramt, GG. Jeg synes jo egentlig grundlæggende, det er skidespændende, når man ser tilbage i sit liv, og begynder sådan at kigge på, hvad er det egentlig, jeg har gjort, at jeg er den, jeg er i dag. Fordi det er jo skidespændende sådan at kigge på, ligesom alle de sådan faktorer, der har været med til at definere, hvad jeg skulle være for et menneske lige nu. Og alle de ting, som kunne have gået galt, alle de ting, som er gået rigtigt, hvad er det egentlig, der har gjort det? Det tror jeg ikke, jeg kan svare på her i dagens vlog, men jeg vil i hvert fald sige en ting, at jeg er så fucking glad for der, hvor jeg er i mit liv lige nu. Og jeg synes virkelig, at jeg bliver mindet om det i de her dage herhjemme hos mine forældre. Det er virkelig, virkelig... Ja. Det er virkelig skønt. Hold kæft, mand. Det er godt nok en ung far og en ung Anders, der står der. Anyways, jeg vil lukke vloggen for i dag. Let me know in the comments, hvis I kunne tænke jer at få sådan nogle flere personal stories. Jeg synes nemlig, det er ret fedt at fortælle de her historier, som ligesom har været med til at, sådan at definere, hvad jeg ligesom er i dag. Og der er tusindvis af ting her på loftet, som jeg kunne gribe fat i og fortælle fede historier med. Jeg håber, I nyder juledagene, og vi ses friske i morgen. Jeg skal snart tilbage til Aarhus lige op og lave lidt bills, og så er der juleaften og Sune. Det bliver så dope. Vi skal jo have mad fra restaurant 1 i Aarhus, så det bliver bare altså gourmet to the max. Something new, maybe I could brighten up your days, filled with skies so blue, and on cold nights I'll make the soul shine bright through your body with the brand new feeling, so hold tight. And honestly, I thought that I was passing through that night that I met you at the party. Got your math, didn't regard it as something that I tried to pursue. My life is funny that way, I guess it's good times for a change, cause